Patrick arbejder som computerforhandler. Han skal lige til at sælge en computer til en kunde, men får spørgsmålet om udvidet garanti. Han føler sig lidt usikker på, hvad han skal svare sin kunde. Men Lenovo-Lina hos Ingram Micro har svaret, nemlig SmartFind. Her finder du nemlig de garantier, der er tilgængelige for netop den computer, din kunde er interesseret i. Gå ind på smartfind.lenovo.com og vælg derefter kategorien Services. Vælg Danmark som land øverst i højre hjørne. Indtast artikelnummeret for den aktuelle computer, og de supporttjenester, der er inkluderet, vises til højre for søgefeltet. Nedenfor ser du de mulige opgraderingsmuligheder for computeren. Når du har fundet den rette garanti til din kunde, kopierer du garantiartikelnummeret og indsætter det i Ingram Micros hjemmeside og gennemfører din bestilling. Med SmartFind finder du helt rigtige garantier til din kunders behov. SmartFind, vi gør det let at finde det rigtige.